Du bliver nødt til at komme med et bevis på det. Altså, hvis vi bare vinder, hvorfor har jeg så nogen belæg på min telefon? Har Victor egentlig godt fortalt, at vi er blevet kærester? Ja. Det sagde han tidligere. Synes du så sådan der, at det er mærkeligt nu, når vi har kendt hinanden i så lang tid? Det ved jeg ikke. I er mine bedste venner, så det... Det er f***lige ordentligt. Du siger det ikke til. Hvad sker der?